Mit navn er Twan, og jeg laver musik på YouTube og Spotify og alle de andre streamingtjenester sammen med mine venner under navnet Upland. Jamen, jeg er blevet inviteret ind på Iron Ink for at vise mine tatoveringer, og det vil jeg fucking gerne gøre. Jeg ved ikke, hvor man skal starte henne. Måske min første, den her. En fisk, fordi jeg er fisk i stjernetegn, og jeg skulle have en dårlig undskyldning for at få min første tatovering. Så 18 år for at lave den her, har været med til at tegne den selv. Yeah. Så det var jeg meget stolt over. Efter det, så var jeg hooked. Jeg er meget bekymret over den her, jeg lige har fået, fordi den er på hånden, og du ved, i Danmark. Jeg har fået den, og jeg var bange for, at jeg blev fyret fra mit arbejde, men det gjorde jeg heldigvis ikke. Og nu vil jeg jo selvfølgelig gerne have mange flere på knurrene. Jeg skal have skrevet Twan, fordi jeg er rapper. Jeg har den her, den betyder rigtig meget for mig, fordi at det er min bedste ven Albert. Vi fik lavet den som en venskabstatuering. Den her tatuering med Albert, den fik vi lavet i tattoosalongen, i det der program, kan jeg huske, jeg blev inviteret ind i. Og Albert var med. Og så sagde han, at det var meningen, der skulle stå Noro Pleco her, som er vores gamle YouTube-kanal. Og så var han sådan der, nej, der skal stå Albert Anton, for det er vores venskab og sådan noget der. Jeg var meget modig til at starte med, og jeg synes faktisk, det var pissegrimt, at der stod Albert Anton, men lige nu er jeg pisseglad for det. Og det betyder meget for mig, at der står det. Han er desværre ikke mere, og derfor betyder den rigtig meget for mig nu, fordi at jeg fik den lavet før, at han gik bort desværre. Og det er sådan to fisk, som der symboliserer også hans slange for alt det negative, det ved jeg ikke. Men ja, den er jeg skide glad for. Den kunne godt have været lidt lysere, jeg synes den er lidt mørk, men ellers er den rigtig fed. Den betyder rigtig meget for mig. Hvad fanden er der ellers? Skal vi gå over på min dårlige arm måske? Det her, det er sådan lidt lortetatoveringerne, siger jeg, men jeg er meget glad for dem alligevel. Men jeg har fået lavet den her tatovering, som var min første tatovering sådan for sådan noget musikagtigt, jeg lavede. Jeg lavede en sang, hvor det var coverartet, og jeg tænkte sådan, den skal jeg tatovere, fordi det er min nye sang, og det bliver man nødt til. Og den er ikke sådan, den er ikke super clean. Den er lidt sådan lausige streger og sådan noget der, men den er meget flot alligevel. Jeg kan godt lide den. Og så har jeg en sol her, som min veninde har lavet stick and poke hjemme hos hende. De her tre, det er tattoo-roulette hjemme hos min ven. Men denne her, det var faktisk i egen ink, ud for at det ikke skal være løgn, af Signe Modin, min gode veninde, der lavede den. Hun var lige, jeg tror, hun havde tatoveret et halvt år, så lavede hun den på mig, da hun var ansat i egen ink. Og så fik jeg lavet så de her tre i sådan noget tattoo-roulette, hvor vi drejede på et hjul. Jeg fik lavet en kniv, et spøgelse, og så står der no regrets. Stadig forkert, fordi at, det er lidt at tage pis på det hele, det kan jeg godt lide. Jeg tror bare altid, jeg har sådan der, set mange musikere faktisk med tatoveringer, hvor jeg har synes, det var pisse sejt, og skuespillere og alt muligt andet. Folk er fuldt på nettet, tror jeg. Altså, jeg voksede op i en generation, hvor der var mange mennesker, man kunne se på nettet. Altså sådan lige pludselig ud af det blå, ikke? Så det var mange tatoveringer, man kunne se på Instagram og alt muligt andet. Så jeg synes, det var sejt, lige siden jeg var helt lille. Jeg ville altid gerne have en. Jeg vidste sådan der var lille. Sådan, da jeg blev 18 år, skulle jeg have en tatovering. Så det var meget sådan besluttet allerede i en ung alder. Og jeg tror også, min mor og far var ret vidste godt, det ville ske. Men de har ikke rigtig tatoveringer selv. Men det har de så fået efter. Givet nogle tatoveringer og gaver til dem, for at få dem ind i det. Og sådan noget der. Og min far har lige fået en stor ene her, og det er jeg meget stolt over. Jeg har tieren her. Den fik jeg lavet, fordi jeg skulle have noget pisse sejt, og den er pisse sej. Jeg skulle have en undskyldning, så jeg fandt ud af, at jeg var tier i kinesisk stjernetegn. Så jeg havde en undskyldning for at få lavet dem. Jeg tror faktisk, at det var den her, der gjorde mest ondt. Men jeg tror, det var fordi, at det bare sådan, det gik ned i en nerve eller et eller andet. Jeg fik lavet outline først, og så farven bagefter. Jeg kan huske, at han lavede farven. Jeg ved ikke hvorfor. Men det var 100% den, der gjorde mest ondt, men det var nok også den, der så længe tid. Jeg har jo ikke sådan kæmpe store tatoveringer, så når jeg skal tatovere brystet en dag, så har jeg lidt nøje på. Jeg havde faktisk overvejet at få sådan et elgegevir eller sådan noget her på brystet, men nu har Emil Lange lige fået noget lignende, og nu gider jeg ikke være sådan efterløber. Så jeg ved ikke helt, hvad min idé med brystet er mere. Jeg har måske også bare en masse små, men det er lidt irriterende, fordi jeg har haft mange år, men nu kan jeg ikke rigtig føle det. Altså jeg har, jeg ved ikke, man kan se den, jeg har en lyserød elefant her på benet, som jeg fik lavet til en fest, hvor vi filmede en musikvideo til nogle af mine venners single, hvor det her det er coverartet på singlen. Og så spurgte de mig, mens jeg var pissefuld, om jeg ville lægge mig op på en trappe og blive tatoveret i musikvideoen, hvor der lignede, jeg var pass out. Så det gjorde jeg, og produceren fik det også. Jeg fik den også. Det har måske ikke så meget betydning for mig, men den er lidt lyserød, men ellers er den meget fed, synes jeg. Til at starte med, så ville jeg gerne have sådan nogle klassiske, så det er sådan noget old school. Sådan noget var jeg meget på til at starte med. Og så begyndte jeg at få lidt mere sådan, hvor jeg ikke rigtig tænkte over, hvad jeg fik herovre. Og så var jeg sådan, okay, jeg holder den her arm sort-hvid, og så holder den her farve. Og så var jeg sådan, lige pludselig sådan, fuck det, jeg skal bare have alt. Altså, jeg skal bare have alt muligt lort. Og jeg går egentlig ikke så meget op i, om det ser pænt ud. Jeg tror mere, jeg går op i, om det er sådan, om det er sjove historier, om det, og det griner, og sådan, jeg kan kigge på dem og mindst om sjove ting. Det er det, jeg går mest op i, tror jeg. Og det behøver ikke have en betydning mere, som det måske gør til at starte med. Jeg skal måske op og stå og vise nogle af de grimme tatoveringer, eller nogle af dem, jeg måske er sådan ikke så stolt over. Okay, jeg har den helt klassiske, hvad hedder det, her, som jeg fik lavet på en bytur.
Boris Laursen, hvor han inviterede mig ned i en meget lusket tushop sammen med min ven, og vi var pissefulde. Klokken var 4 eller sådan noget der, og så var han sådan, om gad jeg have en tatovering, så var jeg sådan, ja, selvfølgelig vil jeg have en tatovering. Og så kom chefen ind, og han var godt skudt af på alt muligt. Og min ven, han skulle blive tatoveret her, han sprang fra, fordi at, det turde han ikke. Og jeg fik denne her, og det, altså jeg ved ikke, om I kan se det, men den er sådan virkelig, altså sådan halsen, og, altså alt er sådan ved at fade væk, men jeg er meget glad for den, så den betyder meget for mig. Fordi det var en god aften, og det var en god bytur. Og så har jeg måske den dummeste, som sidder som et røvgivær. Igen en bytur, hvor jeg var i by med min ven Sejr. Han havde Sejr til fornavn. Der er mange, der ikke tror på det, men det gør han. Vi var på Guldhornene, hvor man kan ikke gøre det mere, men man kunne drikke sig til ridder en gang. Og hun fik et stempelkort med 10 fadøl. Og på den 10. fadøl, så var min ven Sejr sådan der. Hvis jeg nu får mit navn tatoveret over din røv, så betaler jeg gerne. Så var jeg sådan, fedt, det gør vi. Og så fik jeg den, så der står Sejr over min røv. Og det var lige inden Rasmus Paludan blev en ting, så det var fucking nederen. Jeg ved ikke, om jeg har flere. Altså, sådan, jeg vil jo gerne have flere, men jeg ved ikke, om jeg har flere. Jeg er også lidt i tvivl om, hvor altså, sådan, der skulle være flere. Jeg tænker umiddelbart, at jeg skal komme her igen, når jeg har fået en masse. Måske også nogle på knorrene, forhåbentlig. Jamen, jeg siger tusind tak, fordi jeg måtte komme forbi, og tusind tak, fordi I så med. Og I kan følge mig på YouTube under navnet Uplands, som er vores fælles kollektiv med de andre drenge, laver musik med. Og så kan I følge mig på Instagram, hvor jeg hedder TrimCPH. På vores YouTube-kanal kan du forvente en masse musikvideoer, bagom content, forhåbentlig også nogle breakdowns. Og en lille mini-dokumentar vil jeg smidt ud, kan I også komme ind og se. Så det er mega fedt. Og jeg vil glæde mig til, at I lige skal fyre en kommentar derinde og skrive nice, drenge. Tusind tak, fordi I så med, og tak for, at I måtte komme. Thank you.